alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal, og hjertelig velkommen til denne her video. I dag der har jeg et førstehåndsindtryk på en ny foundation. Det er den her. Det er Revlon's Color Stay. Og jeg har min i farven Ivory 110. Og min det er den til normalt til tør hud, fordi jeg har tør hud. Men ja, jeg tænker, jeg vil lave et førstehåndsindtryk i den her video med nogle updates i løbet af dagen, hvordan den er. Og så tænker jeg, at jeg sætter den i kurven med testtid, og så om 3 ugers tid eller sådan noget, der er 3 uger en måned, der vil jeg så teste den i løbet af med nogle forskellige primers og alt sådan noget. Og se, hvordan den fungerer, fordi et førstehåndsindtryk kan godt være sådan lidt, så kan man måske godt lide den, men så prøver man den med nogle andre primers, hvis det er en foundation og sådan forskelligt, ikke? Så det tænker jeg er en meget god idé at gøre. Men jeg vil lige putte noget primer på, og jeg vil bruge den her fra Kula, det er min yndlingsprimer. Daydream, som er den sådan solcremes primer. Den står lige derom. Jeg havde lige glemt at tage noget på. Og jeg har selvfølgelig renset hud og puttet dagcreme og alt det der. Så nu putter jeg bare lige den her i hele ansigtet. Og den er så god, fordi der er solcreme i. Så man behøver ikke, når man går ind med den her, og går ind med en solcreme her til sommer. Sagt altid i noget beskrivelsesboksen, skrive hvad det er for nogle produkter, jeg bruger. Fordi jeg tænker, at jeg lægger den her foundation, og så kan I lige se, hvordan jeg lægger den, og nogle tanker om den, og så vil jeg off-camera lige lægge min makeup, og så kan vi lige, inden at vi går videre til klippene sådan i løbet af dagen, så kan jeg lige tage spejlet og gennemgå og se, hvordan den har lagt sig og sådan noget. Men jeg tænker, at vi i hvert fald starter, og jeg vil lægge den i dag med min beauty blender. Jeg vil meget gerne begynde at bruge beauty blender noget mere. Og har jeg ikke et eller andet, jeg kan? Jeg har lige med noget vold taget et plastiklåg af fra den her beauty blender ting fra, eller beauty spons fra goodiebox ting, og lægge foundation i, fordi jeg skal holde spejlet med den med den ene hånd, og lægge foundation med den anden, så jeg vil ikke have et foundation, som sprøjter ud over det hele, og det gjorde det så alligevel, fordi jeg var en kejle lige der. Det går godt. Nu er der foundation på gulvet, og sådan der. Ikke flere uheld, ellers så bliver jeg fandme træt i masken. Men jeg tager i hvert fald en lille smule her. Jeg vil gerne begynde at bruge beauty blender noget mere, fordi jeg synes, det ligger rigtig, rigtig flot, foundationen. Det får ikke de der streger, som man kan få, synes jeg, når man bruger en pensel. Jeg synes, man kan bruge en pensel sådan, I ved, én gang, og så skal den nærmest vaskes, for man ikke får de der streger, eller at foundation, den bliver sådan blandet sammen med den, du havde på dagen før, og ja. Jeg vil gerne sådan bare begynde at bruge noget mere beauty blender, der tænker jeg, at og man skal altid bruge en lille smule mere produkt, fordi at svampen jo absorberer, og den er rigtig ret flot, den her foundation, synes jeg. Indtil videre. Jeg sidder ikke altid bare sådan dupper den, jeg kan godt finde på lige at tage. Og så sådan for eksempel herinde ved øjet, sådan at køre den, hvis man kan sige det sådan. Ligesom når man bruger en børste, hvor man sådan, I ved, nærmest trækker den. Trækker, det lyder så voldsomt. Men jeg tror, jeg godt, I forstår, hvad jeg mener. Jeg sidder ikke altid og dupper den, især ikke inde i de der sådan små. Jeg håber ikke, jeg hører, hvad jeg siger egentlig, fordi jeg sidder sådan lidt og mumler, fordi jeg sidder og slår mig selv i hovedet med sådan en. Men ja, jeg tænker faktisk, at jeg vil lægge resten af min, eller uden for kamera. Hold kæft, mamma, jeg kan slet ikke snakke dansk, når jeg filmer YouTube. Det er sådan, jeg slår automatisk over i engelsk, fordi jeg ser så meget engelsk YouTube. Men jeg vil i hvert fald lige lægge resten af min makeup. Og så tænker jeg, at når jeg har gjort det, så kan jeg lige komme med nogle tanker om hvordan jeg synes, det ligger. Nå, nu har jeg fået lagt min makeup. Jeg skulle lige se, om den optog. Så jeg vil lige se, hvordan
Jeg synes, den ligger, og jeg synes faktisk, den ligger rigtig, rigtig pænt. Det eneste er, at min hud er meget, meget tør, kan jeg godt se. Og det er også derfor, at jeg tænker, at jeg vil lave et... jeg vil teste den af i nogle uger, nogle dage, skifte noget primer, skifte puderen, fordi jeg kan se, at min hud er ekstremt tør i dag. Jeg ved ikke, hvad der sker, det er det her, eller jo, jeg ved godt, hvad der sker. Det er det her vejrskifte, der bare fucker fuldstændig på min hud. Jeg tror, jeg skal have en ansigtsmaske på i dag, som jeg har sagt i nogle andre videoer, fordi at den er knastør, og jeg kan ikke finde ud af. Heroppe ligger der nemlig en lille smule mere concealer og en lille smule mere foundation, og der er jeg bare knastør. Men rundt om resten, hvor jeg ikke har concealer på, der ser den så pæn ud. Og min bronzer ligger pænt, min blush ligger pænt, altså alt andet ligger pænt. Men lige heroppe, hvor jeg altid er knastør, der ser det så forfærdeligt ud. Og den er jo lavet til tør hud, så det burde den jo ikke, men min hud er bare helt ekstremt. Nej. Ja. Jeg tænker, at jeg i løbet af dagen vil tjekke lidt ind med jer, så vi får et fuldt førstehåndsindtryk på den dag, jeg har den på. Så det er ikke bare nu, så ser vi, hvordan den forløber i løbet af dagen, når jeg kommer til at svede. Jeg tror, det er sådan... Var det ikke 14 grader, jeg så, det var udenfor? 15 grader, det føles som 15. Fair nok. Så derfor så kan vi lige se, hvordan det er. Så tjekker jeg lige tilbage om et par timer, og så tjekker jeg tilbage i aften, når jeg skal have til at have den af, fordi så har den været på i mange timer. Og så kan vi se, hvordan den udvikler sig i løbet af dagen. Og så som sagt, så tester jeg den lige i løbet af 3 ugers tid eller sådan noget. Og så tager jeg den med i min næste testtid-video. Og velkommen tilbage. Nu er klokken 7:30, og jeg tænker faktisk, at jeg vil gå ud og rense min makeup af her om en lille times tid. Jeg gør det sådan, jeg prøver at gøre det ved 8-tiden, 8-9-tiden, så det ikke bliver for sent, fordi ellers så overgår jeg det ikke. Så når jeg falder i søvn på sofaen, så derfor så vil jeg tjekke ind med jer nu, og så... lave det. Ja, jeg laver tjekket nu. Hold kæft med det nu. Fordi jeg alligevel snart renser det af. Så hvad vil det sige? Hvad tid havde, tog jeg den på? Men 12:30 tiden? Det er omkring. Så jeg har haft den på i et par timer. Og hvis vi kigger i spejlet, så er den faktisk rigtig, rigtig pæn stadig. Den fremhæver lige mit meget mørke mustache, kan jeg se. Det skal jeg lige have taget bagefter. Fordi du fremhæver virkelig mine små hår, der er her, og de er altså de er sorte nu. Fantastisk. Bronzeren synes jeg også ligger meget pænt. Blushen stadig. Highlighter. Puderen ligger faktisk også ret pænt. Der er bare lige mine tørre flager. Som sagt, så... Jeg kigger ind i spejlet. Som sagt, så vil jeg ikke dømme den på det, fordi at jeg er rigtig, rigtig knastør lige i øjeblikket på grund af vejrskiftet og på grund af, at jeg ikke har... Jeg har ikke taget det helt seriøst med ansigtsmaske og sådan noget. Jeg er nødt til at komme ind i en rutine igen, hvor jeg får mine spa-dage. Der har jeg bare gået i bad og vasket hår. Det er kun onsdag og søndag, hvor jeg også plejede at tage ansigtsmaske i og gøre det rigtig lækkert, men jeg har simpelthen... ikke haft overskud. Jeg har heller ikke nærmest haft overskud til at rense min hud. Det har jeg bare gjort sådan overfladisk. Så nu vil jeg virkelig gerne ind i min rutine igen. Og jeg er nødt til at holde mine rutiner. Men det vil jeg snakke videre om faktisk i en anden video. Jeg planlægger at lave sådan lidt omkring min angst og min skizofreni. Fordi der skal brydes nogle tabuer der, som jeg er ved at være træt af at høre på fra alle mulige. Så derfor så planlægger jeg dem, men det er nogle meget personlige videoer. Så derfor er det noget, jeg lige skal tage springet, fordi at jeg deler rigtig meget ud af mig selv, synes jeg. Jeg plejer at være rigtig, rigtig ærlig, men
når det er noget, der er så personligt, så skal jeg lige tage et spring. Og så var slet ikke det, den her video skulle handle om. Det kom lige ud på et tidsspur. Men som sagt, så ligger den i mine tørre flager her. Og det vil jeg ikke dømme foundation på. Så derfor så tester jeg den igennem med nogle forskellige primers. Og tager den med i testtid. I min næste testtid. Så ja, jeg håber, at I kunne lide den her. Hvis I kunne, så må I meget gerne huske at give videoen et like. Og kommenter på min kanal. Og subscribe. Så får I i hvert fald, så I i hvert fald dækket ind, når der kommer en ny video op. Så får I en notifikation. Hvis I vil følge med i livet bag kamera, så er mine sociale medier smelt. Så vær skrevet ned i beskrivelsesboksen. Og ellers må I have det dejligt, hvis I skal. Hej.